Men Fiona for helvede, vil du ikke have en af din egen race, i stedet for sådan en med grøn forhud? Jeg har hvid forhud, og den cremer, og den er saftig. Jeg må hellere lige vise jer noget. Ja, for helvede, jeg er sgu selv. Føj for helvede, det der, mand. For helvede. Men så... Du har også grøn forhud. Føj for helvede! Få alle dem med grøn forhud for helvede. Det smitter, og der er betændelse. Få dem væk for helvede. Og for helvede, Fiona, stop ham, den hvide kineser. Nu er det mig, der er kongen af forhuden. For væk for helvede. Nej, Fiona. Nu går du væk for helvede. Kraftigt med sort pakker. Gå væk for helvede. Jeg gik kraftigt med. Jeg skal gå til MMA i 20 år. Jeg kan sagt til alt sammen. For jeg går væk med. Og du med. Kraftigt med væk. Nej. For I Fiona. Få det grøn forhud væk. Så er det kun dig og mig, Fiona. Og lanerne. Ikke tage imod hvid forhud. Tag imod min forhud for helvede. Gå væk. Det er kun mig, der kan styre hele verden. Med min forhud for helvede. Wow. Jeg er kommet her for at stemme på den grønne forhus. For jeg elsker grøn pæs. Hvad skriver du så?